Rigtig hjertelig velkommen her til Foggers Life. I dag er lidt et surt opstød. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg oplevede noget i går. En af mine gode kunder ringede til mig og begyndte at snakke om, at nu skulle vedkommende lige have sat et velkomstløb op i Klaviyo og så ville det køre, fordi hun havde købt noget kampagneværk, som vil sørge for en masse god indgående leads til hendes webshop, sådan så hun vil få en masse e-mail og sidde at sidde og arbejde med. Og der var det sådan lidt, at jeg begyndte at tænke, her er der et eller andet hmm, fishy inden vi kommer for godt i gang med den case, jeg kan ikke rigtig afsløre, hvem det er, det er også men inden vi kommer for godt i gang med den case, min egen historie i det her, så du får forståelsen af, hvad det er, vi kommer til at snakke om her. Da jeg i sin tid startede en virksomhed sammen med Kenneth Branson, way, way back, helt tilbage i 2003, det er mange år siden, der var det her med e-mail marketing, var sådan set ved at vokse ret hurtigt. Det er selvfølgelig også det, vi skal snakke om, der er ikke e-mail marketing, men det her med, at der kører altså nogle kampagner derude, som du bare ingen omstændigheder, under ingen omstændigheder overhovedet må købe ind på. Det går simpelthen ikke. Du smadrer ganske enkelt din reputation på din mailliste. Det, vender, det vender jeg, kan, jeg kan, slet ikke have det. Det vender lige tilbage til senere. Dengang, da jeg startede op der sammen med Ken Branson, der, det var 2003, der var ikke rigtig noget. Jeg tror, det var hen omkring 2006 faktisk i online marketing, Det dukkede der noget op, der hedder Korak. Den måde, det fungerede på, og det fandt man ud af, det var, at når man tilmeldte sig en kampagne, Jamen, øh, på nettet der, der var jo ikke så meget med... Altså, webhandel var startet op, men den måde, man handlede på, typisk det var, at man sagde, jamen, du kan få et abonnement på et blad, og så tilmelder du samtidig en mailliste for det her blad. Så lige så havde du både et abonnement på et blad, og du havde et abonnement på din e mail -drag. Så begyndte de at tænke sig om, og tænke, hmm, det var smart. Hvad nu, hvis det er sådan, at du bare tilmelder dig for eksempel tre e-mail på gang. Du deltager simpelthen i en konkurrence på nettet, og når du har deltaget i den her konkurrence, så tilmelder der sig tre forskellige maillister. Det var jo en god idé, fordi så kunne vi jo gå ud og få, den gang fik man noget mere for en mailadresse, man kunne måske få en femmer par styk, eller måske syv og en halv, alt afhængig af hvordan og hvorledes, hvem der købte ind på den. Og det var jo fint, fordi så gav sådan en kampagne, hvor du havde tre tilmeldinger, de giver så tre gange syv en halv, det er to en halv. Så der var jo penge i det, vi kunne jo købe trafikken ind, sådan at sådan et lead, det måske koster os 15 kroner dengang, agtigt. Og så havde vi jo lidt overskud på det, og så tjente vi nogle penge der. Det var fint nok. Da jeg stoppede i branchen der i to, sidst i 2007 med de her affiliate-kampagner, hvor jeg sådan sad og var, var, med til at drive det frem, der var der dukket nogle andre spillere op, som lavede nogle co kampagner altså nogle kampagner, hvor folk tilmeldte sig mere end et medie af gangen i vilde mængder. Så det jeg så til sidst, det var, at tilmeldingsprisen den faldt, og at antallet af forskellige maillister og forskellige systemer, man blev tilmeldt som bruger, voksede eksplosivt. Og det endte ud i, det var sådan noget med, at det var et spørgeskema, når man så udfyldte det her spørgeskema, så krydser man af dernede. Af. Og øh, så kan man krydse af, man gerne vil modtage de her mails. Det var der så relativt mange, der gjorde, fordi hver gang man krydser af, så fik man en chance mere for at vinde et eller andet et lod. Det sluttede så der, på det tidspunkt, når man sagde, at folk skulle trods alt lige eksplit lige sætte kryds, og så blev det så tilmeldt de her forskellige maillister, og folk var sådan rimelig klar over, hvad de blev tilmeldt. Der var sådan en enkelt spiller i markedet, det var også grunden til at stoppe, faktisk lang historie, det var ligegyldigt, som pludselig gik ind og skjulte det her bare skrev, du deltager i konkurrencen og tilmelder dig samtidig, de partnere der er tilknyttet det her spørgeskema eller den her konkurrence. Og det endte jo ud i, at folk de tilmeldte sig 10-15 maillister på en gang og blev ringet op af Gud og hver manden, fordi det her lige det blev bare solgt i rå form til alle mulige mennesker derude. Det troede jeg faktisk, det marked, det var dødt. Så naiv vejer jeg indtil i går. Jeg tænkte, der er nok ikke nogen, der laver det der mere, fordi jeg er lige så ved folk godt, at de tilmeldinger, der kommer ind, det er noget skød. Hende, så ringede til mig i går, og sagde, jeg har fået sådan et lykkehjul, og det, man kan sige, det lykkehjul, så har fået, det var bestemt ikke det her video, som, som jeg snakkede om sidste gang, hvor det ligger på. Jeg troede, det var det her video, hun ville have til at ligge på sit side. Jeg ved ikke, om du kender video, men kort forklaret, så er det et lykkehjul, som man kan få op og ligge på sit eget. Vi kan lige prøve at demonstrere en gang. Så trykker her, og så dukker sådan en ud her. Og det, der er det smukke i det her lykkehjul, det er jo, at det ligger på din egen webshop. Det her fungerer super fint. Der er én tilmelding, og det er til din webshop, og til din liste, eller din, til dit site, så det fungerer jo rigtig fint. Så kan man gå ind her og udfylde med en mailadresse. Det kan vi godt lige prøve en gang. Jeg kender dem her, så det har ikke noget måde at gøre. Jeg tror ikke, jeg kan få lov at tilmelde mig mere. Jeg har snart gjort det rigtig mange gange. Try your luck. Og, øhm Ah, der står her, den er allerede til, tilmeldt, det kan den jo godt finde ud af. Ikke? Men tilmelder man sig så, så kører lykkehjulet, og så når man har prøvet det en gang, så, øhm, så kan man så se, om man får en rabat, eller hvad det nu hænger sammen, og så er der en lille call to action nede i bunden af sitet, som ligesom siger, nu løber den rabat ud. Det var det, jeg troede, hun havde fået først. Så gik det op for mig, at det, hun havde købt ind i, det var sådan en, et, et lykkehjul, og det er helt crazy, og det er det her, du må simpelthen ikke gå ud og gøre det. Og de, jeg kan få helt mye patter. jeg skal nok gå op på tavlen og lidt og forklare, hvordan det her det hænger sammen, og hvorfor du ikke skal gøre det. Det der jo var sket, det var, at hun blev blevet kontaktet af en virksomhed, som kører en kampagne derude. Lad være med at gøre det. De kører en kampagne, du må selvfølgelig selv om det, jeg kunne aldrig finde på det. Så kører de en kampagne derude, hvor man så kan som forbruger komme ind på site og så kan man trykke på sådan en lykkehjul, og så udfylder man lige med sin e-mailadresse, og så trykker man lykkehjulet der, og så vinder den så. Alle dem, der ikke vinder, det bliver så som trøstepræmie tilmeldt nogle andre, øh, kan vi sige, rabatkurter nedad, sådan, så der er en 8-10 stykker, 8-10 stykker, som, så, så det bliver automatisk tilmeldt, som forbruger bliver tilmeldt, de her 8-10 forskellige kampagner. Hun skulle så give 2 kroner 15 øre per styk. 2 kroner 15 øre per styk, det minder utrolig meget om det, jeg startede med at sige, nemlig det her med, at jeg kunne dengang i gamle dage, der havde vi tre tilmeldinger eksplicit i sådan en kampagne, og øh, folk de gav så øh, 7,5 per styk per tilmelding. Det giver cirka 22,5, giver meget præcis 22,5 kroner. Øhm, I indtjening på sådan en kampagne her, var der så 10 tilmeldinger, som de her mennesker, de får ind hver gang, alle betaler 2,15 kroner per styk. Det er også 22 kr. Det er meget sjovt. Der er et eller andet med de der par 20 kroner per tilmelding. Så kan de gå ud og køre noget kampagneværk. Er de rimelig fornuftigt gode til det her, så kan de lave en tilmeldingsrate på skal vi sige, de kan komme til at betale en 15, 10, 15, 12, 18 kroner for en tilmelding, og så vil der være penge i kassen til dem. De leverer de her leads til folk, alle er glade, og så laver de nogle garantier. Og det her, jeg, jeg slet ikke kan være med. Nu er du sådan ligesom med at være med på det her. Det, det handler om, det er, at der er nogle virksomheder derude, og de er der stadigvæk åbenbart, som laver de her co rack kampagner Altså en kampagne, hvor du bliver tilmeldt mere end én en, e-mail-liste en e af gangen som forbruger og det giver nogle garantier. Jeg tænker at jeg lige, vi hopper over på tavlen en gang, og så skal jeg prøve at forklare det her lidt nærmere for dig. Fordi hvis der er noget, der ikke fungerer, så er der altså de her co kampagner Grunden til, at de ikke fungerer, jeg siger jo ikke, at du ikke får tilmeldinger ind, for selvfølgelig får du tilmeldinger, det er jo klart. Og de tilmeldinger kommer ind, jamen, de garanterede også, øh, der, at det var reelle tilmeldinger, altså det faktisk var tilmeldinger, som var helt legit, folk, der havde tilmeldt sig det her øh, nyhedsbrev, eller den her konkurrence, er selvfølgelig ægte e-mailadresser. Hvis de bouncer, så skulle man ikke betale for dem. Og så er alle jo ligesom glade til, okay, der er i hvert fald ligesom sådan et par flueben. Hvis de bouncer, så skal jeg ikke betale for lidet, Hmm, flueben der. Hvis de, øh, hvis de øh, det ene eller det andet, jamen, så skal jeg ikke betale noget der. Og, og det er jo fordi, der sidder en dygtig sælger derude. De ved jo godt, hvad det her det går ud på. Det går ud på at sørge for, at du får indtrykket af, at du får et brugbart lead. Nu skal jeg prøve at vise, hvordan jeg vil bygge det her op, hvis jeg er ude på at snyde folk. Altså at levere lorte for at sige det som det er. Der er ingen return on investment på det her. Det, er, det, det giver det modsatte. Du ødelægger din mail -list. Det skal jeg nok også komme omkring her. Nu har jeg ikke nogen sted til min kaffe. Nå. Stiller det er den her om bagved. Godt så. Nå, nu skal I se her. Flowet det her. af det her er meget, meget, kan vi sige, enkelt. Kan man sige, ikke? Vi har her den måde, som det her er bygget op på, det er, at man har en landing page herovre. Og øh, på den her landing page her, der er der sådan en lykkehjul. Og øh, der er det sådan, at øh, hvis man vinder på lykkehjulet, så bliver man ikke tilmeldt de her mange forskellige mailadresser, der ligger hernede under, så får man en trøstepræmie. Det vil sige, at når nu jeg går ud her, hvis jeg kommer ind, nu kommer jeg ind her som almindelig forbruger på site, det er sådan den første, den første, det første led. Det er i hvert fald det, jeg fortæller dig, når, du ringer, når jeg ringer til dig og siger, prøv her, jeg kan skabe nogle super gode leads til dig. Hvis de bouncer, så skal du selvfølgelig ikke betale for dem. Du får kun gyldige e-mailadresser, og det skal vi nok få styr på. Og så kan du få dem for, for skal vi sige, 3 kroner stykke. Så siger du, ah, hvor mange, for mange skal du så have? Ja, men jeg skal have, jeg går godt tænke mig at få, skal vi sige, 500. Jeg vil godt tænke mig at køre en uge, hvor jeg køber 600 adresser af dig. Hvis jeg kan få dem for 2 kroner og 50 øre, så vil jeg gerne, eller 2 kroner, så vil jeg gerne købe 500 adresser. Så siger, så siger sælgeren så, ja, vi kan få dem for 2 kroner 15 øre, et eller andet. Det er jo ligegyldigt, fordi for dem, der er omkostningen ikke reelt til stede. Det, der så sker, det er, at de går ud og kører nogle kampagner. På noget af det, sådan her, jeg gør det, så kører de nogle kampagner herude. Det vil sige, det kører måske noget Facebook, de kører måske noget noget Google Ads øh, øh, band, altså display. Og de display leads, der ligger herude, det kan godt være sådan nogle display leads, som kommer fra spil, fordi folk de sidder allerede og laver, sidder og spiller spil. Jeg kender godt, de her spillet app på, øh, på, øh, på mobiltelefoner for eksempel. Man kan sidde og hygge sig med sådan nogle gratis Stukker der reklamer op. De her reklamer her, de kan godt komme fra Google Display Ads. Så har vi nogen, der allerede sidder og spiller. Jamen, de vil da sikkert gerne spille noget mere. Så kan vi få dem til at køre i lykkehjulet. Alle er glade. De kommer altså ind på lykkehjulet her, bum, på den ene eller anden kanal, og begynder at udfylde den her, det vil sige, at de afleverer deres e-mailadresse. Og øh, nu er det så sådan, at jeg har også en virksomhed, altså mig, der ejer lykkehjulet. Så jeg skal jo også sørge for at hele tiden få nye e-mailadresser ind, fordi det der også sker, sådan her tror jeg, det foregår. Jeg ved ikke, om det er sådan er det foregår, men sådan her vil jeg gøre det. Så, er dem. så jeg vil jeg sige, dem der, det er det, jeg fortæller om, jeg gør til dig, der skal købe mit lead. Okay, så øh, heroppe, der har jeg så en, øh, en, en meget, meget stor database af e-mails, som øh, jeg også præsenterer for den her konkurrence. U uh, vi har en ny konkurrence, gå ind og deltage. Så alle dem, der deltager på den her konkurrence, det er altså eksterne e-mailadresser, de har i forvejen, de bliver også præsenteret, hvis det er sådan her, det fungerer. Og det tror jeg, det er, fordi de skal også tjene penge på det her. Så vil de gøre det, at et bud et sted mellem 70 og 80 procent, af alt det, der kommer ind på den her, øh, det her her, er altså eksisterende adresser, som de har haft i forvejen. Og det betyder jo bare, at de mennesker her, det er sådan lidt et suttet bold til de her, fordi de mailadresser, der ligger op, de er blevet måske blevet tilmeldt 50, 70, 100 forskellige webshops, som jo køber de her mailadresser. Det der er i det, der er, at der står en fin tekst her. Den her tekst, den fortæller, at du også bliver tilhørt din partner, som også er med i det her. Det vil sige, at du kan modtage forskellige mailadresser, og så er de fint præsenteret hernede under med et lille logo alle sammen. Sådan at man som forbruger kan se, at man altså, vinder jeg ikke i lykkehjule, så er der jo nogle trøstepræmier hernede. Og det er altid sådan, nu tegner jeg bare her, så der er nogle stykker hernede, og de ligger sådan i sådan en fin tabel. Og så bliver jeg jo tilmeldt alt det her. Jeg tænker ikke over som forbruger nødvendigvis, når jeg kommer ind på site, at det bliver tilmeldt 8-10 andre mailadresser. Eller 8-10 andre maillister på én gang. Godt. Jeg, jeg, tror godt, at du er med på, hvad det her det betyder. Det betyder jo sådan set, at når jeg får en mailadresse leveret ned, nu bliver den så lige rød, når jeg får en mailadresse leveret ned i min database, som er hernede, jamen, hvad er sandsynligheden for, at de rent faktisk har lyst til at købe mit produkt? Den er jo meget, meget, meget lille. Husk nu på, at den samme mailadresse bliver tilmeldt ni andre steder. Ni andre steder får også den her mailadresse ind, og det betyder jo bare, at jamen, hvorfor får jeg lige pludselig over 10 e-mails? Jeg vil bare slette dem fra en rand af, bare afmelde mig det hele så hurtigt, som jeg overhovedet ikke kommer afsted med at gøre det, for jeg er jo ikke interesseret i at modtage alle de her e-mails her. Konverteringen på dem her er selvfølgelig uhyggeligt lav. Og det er sådan set også okay. Man kunne godt forestille sig nu, at du har... Jeg kører jo selv t-shirten.dk. Jeg jo godt sige, at alle mennesker skal bruge t-shirts. Alle mennesker skal bruge underbukser. Alle mennesker skal bruge strømper, alle mennesker skal bruge det her basis til glædeskaber, en pole en engang, eller sådan nogle ting, og det er de varer, man kan købe på den webshop. Så kan jeg bare banke til den her, og bare købe en masse mailadresser ind. Men det, der sker, og det, skal vi, det er derfor, det her det er så uhyggeligt. En ting er, at du går ud, lad os bare sige, at du kører en måned, du, du bestiller 600 adresser om måneden, eller 500 adresser om måneden, du betaler to en halv per styk, så er du inden måneden gået, måske brugt et sted mellem 5.000 og, og 6.000 kroner på den her kampagne, og øhm, så har du også fået, hvad ved jeg, 2000, 2.300 mailadresser ned i din database. Alle er glade, du har fået en masse, fordi du kan sidde og sige, jeg skal alligevel sende det her mail ud, så det er jo nemt, når jeg har så kan jeg bare banke til den. Det, der sker, det er følgende. Jeg har siddet i et selskab, jeg har faktisk arbejdet i to forskellige danske selskaber. Det er en, der endte jeg som CMO, og det andet, der var jeg marketing, og marketingchef, jeg var salgschef. Og jeg har altså en teknisk indsigt i det her, som der ikke er ret mange, der har. Jeg har prøvet det her, jeg har siddet i det marked her rigtig, rigtig længe. Når det var sådan, at vi fik en kunde ind, hvor vi opdagede, at det her, det skete. Fordi vi havde en eksisterende kunde, og vi opdagede, at det her, det skete. Det opdager man jo, fordi vi kan sidde og se, at der er jo selvfølgelig overvågning på sådan noget. Og det skal jeg fortælle jer om lidt, hvorfor der er det. Pludselig så voksede e-mail-databasen bare helt sindssygt fra at gå måske til at have en 25 tilmelding, 30 tilmeldinger om dagen, og sådan kørte rigtig godt, det sådan gik det ud af, så kom der måske lige pludselig 200 tilmeldinger på, dag, på en dag. Det skete så også dagen efter, det skete også dagen efter. Og så er der en lille flag, der begynder at lyse op, og næsten lige meget, hvor stor du er, så kan man se det her, i sin, når man har en ordentlig software, og man er klar over, hvordan man driver sådan en e-mail marketing virksomhed. Det, der jo sker, det er, alt det her, det fylder du bare rå data ned. Det bliver pludselig en meget, meget stor mængde af data, der kommer ned i den her database i din liste. Når folk gjorde det der, så ringede vi til dem og sagde, ved I hvad, I er nødt til at slette de lige til lige har fået ind, ellers så kan I ikke være kunde hos os, hvis de ikke vil slette dem. Så opsagde vi kundeforholdet, lukkede dem ned, så de ikke kunne sende ud. Hvis de ikke ville alligevel, så giver vi, de fleste sletter dem sådan, de får at vide, at det er noget lort, de har lavet det, der er i det, det er, at du skal forestille dig her, at øh, den måde, som det er, at vi, øh, når vi har sådan en, øh, en, e-mail marketing virksomhed her, alle de her, de ryger selvfølgelig, alle de her kunder her, de, de er herovre sådan en kæmpe stor database, hvor alle e-mailadressen, de ligger. Og det, der så sker, når folk de sender ud, så bliver de sendt ud igennem forskellige IP-adresser. Og IP-adressen er med til at, kan man sige, være et kvalitetsstempel når mailen bliver sendt ud, der skal du her forestille dig, at du har rigtig gode adresser, det vil sige, at dem laver vi lige grønne, det er dem, hvor vi ikke har noget spam, det er dem, der er rene og pæne og rigtig, rigtig fede adresser med stor interaktivitet og en lav bounce rate og alle de ting, vi gerne vil have, når vi snakker e-mail marketing. Så de der, de er bare number one adresserne. Det er skide godt. Nu laver vi bare sådan tre eksempler. Så har vi dem i midten, som ligger sådan lidt og supper rundt, fordi de sender måske relativt meget mails ud, det er ikke spam, det de sender afsted, det er okay, det de laver. De ligger så på IP-pool nummer 2. Det vil sige, at de er mindre gode end de andre. Og så har vi dem hernede, som man aldrig fortæller nogen folk, man har. Nemlig dem, der hedder nummer 3, eller nummer 7, eller hvor langt man nu når ned. Det der er i det, det er, at ude i den anden ende herude. Ude i den anden ende herude. Det er her, det begynder at blive forfærdeligt. Ude i den anden ende herude. Skriv bare gmail, ikke? Gmail har vi her. Gmail har et formål i verden, det er at tjene penge. De tjener penge på, at folk åbner deres e-mails. Hvorfor gør de det? Jo, fordi det øjeblik, de åbner deres e-mails. Et, de kan aflæse, hvad du er interesseret i. Så ved de, hvad de skal præsentere for dig af reklamer. Og der er også de, de her discovery Ad, som kommer ind i din, din Gmail-konto. Og når du interagerer med en Gmail, så kan så kan de også bruge data over i Google Ads, de kan bruge data i Google Analytics, de får et kæmpe indblik i, hvad du går og laver. Så de har sådan en rigtig god forretning i, at folk de vælger at åbne deres mail, og de er aktive, når de bruger deres Gmail. Der er rigtig mange penge at tjene her. Det der jo så i det, det er, at de er jo kun interesseret i at lukke mails ind, som folk de selv er interesseret i. Nu sidder vi så herover som forbruger i den anden side over af systemet, og vi øhm, er rigtig glade. Fordi hver gang vi logger ind i Gmail, så hedder det minus spam der er ingen spam i min indbakke. Det vil sige, at der er sådan en, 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 en så er der en øh, promovering, og så er der sådan en øh, så er der spam mappen og så det, det giver slet ikke, så vi bare slette dem. Og det er skide fedt, for det virker. Godt. Hvordan kan Google undersøge, hvad der er spam? Jo, en ting er jo, når der kommer en mail fra en god IP-adresse. En god IP-adresse er kendetegnet ved, at de har meget høj interaktion. Det er ikke åbningsret, det er klikret. det er åbningsretten af tit. Folk åbner mailen mere end en gang, det er måske en 3-4 gange. Der er høj klikrate på de mails, man sender ud igennem som, øh, som, som e-mail marketing selskab. sender man alle de gode e-mailadresser ud igennem sin, sin, sin IP-pool nummer 1. Så langt så godt. Når vi så tager, at de kommer igennem, de kommer indbakken herovre. Yes, det vil vi gerne. Vi vil gerne som forbruger at e-mail marketing system sørge for, at vores modtagere modtager vores mail så sker der det, at øh, vi også kan få sendt noget fra eBay pool nummer to. Ja, det har hun lidt i den her promotion folder. Noget af det ryger spam, folk er mindre aktive, det vil sige, det er sådan, ja, det er måske lidt den, sådan, den normale e-mail marketing udsendelse. Og så er der de sidste, der er selvfølgelig flere gradueringer, vi hører ikke blive ved. Så den her, der har vi den her, og ved I hvad, der sker det, de kommer slet ikke ind. Det Google gør, det er jo dårligere reputation end IP har, jo sværere er det at komme i inboxen. E-mail marketingselskaberne, Klaviyo, äh, mailplatform, äh, Drip, øh, äh, helt loyalty, äh, Active Campaign, äh, vi kan blive ved. Alle selskaber gør det her, det gør man, fordi man beskytter sine kunder. Man er jo ikke interesseret i at få en dårlig kunde ind, som smadrer, fuldstændig smadrer ens äh, leveringsevne. Fordi hvis du ikke kan levere som e-mail system til Kemal derude, så dør din forretning, fordi folk de vil ikke købe ind på din, din, software. Sådan hænger det jo sammen. Så det, der sker, når du går ud og laver den her røver her, jeg tror, du vil have fanget den. Det er også en lang historie, men det er vigtigt, at forstå, hvorfor du ikke skal gøre det. Det betyder lige pludselig, at hvis du ligger op i, skal jeg bare sige, at du ligger sådan i mellemsegmentet, du befinder dig sådan typisk, det er der mange, der gør sådan, fordi der er meget få, altså de, de super skarpe IP-adresser, dem der bare er super gode og som virkelig er top quality, de bliver stort set kun brugt til transaktionelle mails, altså tak for ordren mails, øhm, mailudsendelse i forbindelse med øh, for eksempel sådan noget som, når øh, PostNord sender en, en mail ud med, øh, med shipping information, track and trace, alle de her ting, som skal nå frem til forbrugeren, der bruger man de her top range. Det er lige hurtigt forklaret, så man typisk i anden men det, der sker, det er, at når du ligger her med din mailadresse, hvis du begynder at få de her dårlige adresser ind, det, der sker først, det er, at din e-mail marketing system, det smider dig derned. Så får du svært ved at komme igennem. Det vil sige, at de kunder, som der har købt hos dig før, de vil modtage lige pludselig ikke din mail mere. Langt mere af det, du laver, det ender i spam. Og det gør det, fordi du er ude at købe billige mailadresser. Fordi de forbrugere, som der er tilmeldt det her, et, nogle af dem, der kommer ind, de, er helt friske stakler, for det er det. Det er folk, de bliver reelt snydt jo. Synes jeg i hvert fald. Man tilmelder sig et lykkehjul, man drejer et lykkehjul, og så pludselig har du tilmeldt 10 forskellige e mail -adresser. Ah, det var ikke lige det, jeg troede, det var, men det var så det, det endte med. så det bespamer, så sidder folk bare irriteret og prøver at afmelde sig. Og nogle gange kan det godt være svært at afmelde sig, og andre gange så er det nemt at afmelde sig. Men det er noget lort, fordi der er ikke nogen af dem her, der kommer til at købe noget. De ved ikke, hvad de har tilmeldt så Typisk er de klar over, at det. det kan være alt fra... Øh, så man, man, man måske til køn mand eller kvinde. Jamen, det er fint nok. Jeg tilgiver så at jeg er mand. Jamen, så bliver du tilmeldt øh, Fiskesite og du bliver tilmeldt mandeparfume, du bliver tilmeldt øh, hip-hop wear shoppen. Det er ikke lige mit, øh, det er ikke der, jeg bevæger mig så meget. Og så bliver jeg tilmeldt øh, en 3 fire andre services, som jeg dybest set ligger med. Og så et rejsesite og dealsite What the blah. Jeg kan jo ikke bruge det til noget. Så jeg melder mig bare fra her på hele lortet. De er ingenting værd. Du får pludselig en meget høj afmeldingsrate, du får lige pludselig spamklager, du får lige pludselig rigtig dårlig reputation i e-mail-marketing-systemet. De smider dig ned på en dårlig IP, og så har du den her cirkel, som du ikke har lyst til at havne i, som, som vil komme til at se sådan her ud, og den går bare ned og ned og ned. Og lige pludselig til sidst, så er du bare markeret som spam hos Google, og det øjeblik, du er markeret som spam hos Google, så kan du risikere, at dit domæne bliver smadret for altid, og du kommer aldrig igennem igen. Den eneste måde at undgå det her på, det er at lade være, hvis du har gjort det. Få slettet alle de mailadresser, du har fået. Alle dem, der ikke har klikket, få dem væk. Og så kan man sige, ja, man kan jo lave sådan et trick, hvor man siger, at alle dem, som der tilmelder sig, dem smider vi lige en dobbelt op ind til, og så skal de klikke på den. Og så skal de jo så, kan man sige, lige til kendegiv, at de ønsker at tilmelde sig lige præcis dit nyhedsmedie. Hvor mange tror du, så du får ud af det? For hver gang der er 10, hvis bare sige, hvis du er heldig, du får en tilmelding ud af det, som faktisk er to tilmeldinger ud af det, så er du ude i at betale et sted mellem 20, mellem, hvis, det, hvis, det, hvis, du giver to kroner stykket, så er du ude at betale mellem 10 og 20 kroner for en tilmelding. Og så kan du lige så godt gøre det, at du kører enten en Facebook Lead kampagne eller du smider det på det her lykkehjul her så er du altså sikker på, at de har tilmeldt sig dit medie. De er ikke interesseret i det, som du går og laver. Din volumen bliver ikke lige pludselig eksploderer ikke lige pludselig helt ud i det sindssyge. Du får dem blandet op, de nye adresser med de gamle adresser, som du har, og du vil kunne holde dig i det pæne range. Hvis du gør det på den anden måde, og du bare smadrer mailadresser ind i systemet, vil du gøre det på den måde her. Smadrer du fuldkommen din mailliste, du smadrer fuldkommen din forretning. Jeg kan ikke sige det nok, jeg håber virkelig, at det her det har givet dig en forklaring på det. Det er Super vigtigt for mig, at du forstår vigtigheden af det her. Og jeg, jeg, jeg ved godt, at en video som den her, den bliver desværre ikke set ret meget. Og det gør den ikke, fordi det ikke er et særligt spændende emne. Og det irriterer mig lidt, fordi folk vil hellere høre om chat eller de vil hellere høre om øh, det nye smarte CO-tip eller et eller andet. Men det her er altså vigtigere end alt andet, du kan foretage dig overhovedet derude. Sørg nu for, sørg nu for at gøre de her ting. Og jeg vil blive super glad, og jeg mener det virkelig af hjertet godt. Jeg vil blive super glad, hvis du deler den her video med så mange mennesker som overhovedet muligt. Lad os få det her budskab ud. Det, jeg siger ikke, at de virksomheder heroppe de er nogle dumme svin. Det er slet ikke det, jeg er ude på. Jeg vil ikke ødelægge deres forretning. Jeg vil bare sikre, at dem, der ikke har lyst til at ødelægge deres egen forretning, vil deltage i sådan nogle shows som det her, at de får besked, eller i hvert fald er klar over risikoen, inden de bevæger sig ud i den. Fordi sælgerne heroppe fortæller det ikke til dig. Og jeg får ikke penge for at sige det her, men sælgerne fortæller dig det ikke, og du risikerer altså at ødelægge din forretning. Få nu det her delt. Det er, please, det går være mega fedt. Nå, nok om alt det her. Lad os lige slutte af over ved, bordet en gang. Åh ja, jeg ved godt, jeg måske drev, drev, drev måske lidt af med mig der, for jeg havde faktisk ikke tænkt mig, at det skulle tage så lang tid. Men det her, det er bare super, super vigtigt for mig. Det ser også ud, som om at live-udsendelsen faktisk har fungeret ganske udmærket. Det er faktisk første gang at jeg kører med et nyt live-setup her. Jeg har fået et helt nyt smart system, som man kan køre en masse ting. Jeg synes faktisk, det her det er meget fedt. Så jeg må lige gå sådan her. Lige sådan en, en drift over-ting og sådan noget. Super smart system. Det fungerer i hvert fald bedre end det gamle live-system, hvor jeg kørte med, med noget andet. Der var fred være med det. Jeg håber, du forstod budskabet i dag, og det vil glæde mig som sagt rigtig meget. Rigtig meget, hvis du lige deler den her med så mange mennesker derude, som det overhovedet er muligt. Alle dem, der sidder, som du kender i dit netværk, som har en, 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 en webshop, få dem forklaret det her. Den nemmeste måde at forklare det på, det er måske at dele videoen, og give dem et kald og sige, prøv at passe lige på med de der ting. Hvis man vælger at gøre det alligevel, hvad kan man så gøre? Altså, jeg siger jo ikke, at man ikke sådan, altså, jo, det siger jeg faktisk lidt. Lad nu være med at gøre det. Men hvis man bliver fristet af det, hvad forholdsregler skal man så tage sig? Den eneste rigtige forholdsregel, du kan tage dig overhovedet, det er, at de tilmeldinger, der kommer ind, dem får du typisk leveret i en Excel-fil, en CVS-fil, en kommer separeret et eller andet fil, og så skal du læse dem ind i dit e marketing system derfra. Det, jeg anbefaler, du gør her, det er, at du laver en reelt dobbelt op in på dem her. Det vil sige, at du sender dem en mail, de skal klikke på et link, og dermed bekræfte at de ønsker at modtage din mail i fremtiden. De skal kun have den mail én gang. Du må ikke sende den to gange, for så begynder du at spamme folk. Og så kommer du altid ud i de her problemer her. Så ryger du ned i den dårlige pool. Men det her med at... Så lad være med at købe mange gange. Hvis du, har, øh, hvis du har 500 på din mailliste, så skal du slet ikke starte på det her, fordi den bliver forurenet hurtigt. Har du 1000 mennesker på din mailliste, så kan du måske godt begynde at gøre det. Har du 10.000 mennesker på din mailliste, og du smider en 300-400 mennesker ind her, dagligt, jamen, så kan du måske godt overleve det. Men risikoen er der altså. Jeg vil ikke anbefale, at du gør det, men hvis du vælger at gøre det, så sørg for at sende den her dobbelt op mail ud. Det skal være en tekstbaseret mail, så kedeligt som noget kan lave den. Tak for din tilkendegivelse af, at du ønsker at modtage vores, eller blive medlem af vores kundeklub, som hedder Sådan og Sådan. Vi klæder os rigtig meget til at sende dig fremtidige nyheder, tilbud og hvad det nu kan være. Klik på linket, bekræft, at du ønsker at modtage mailen, og du vil straks modtage en e-mail det er det, du skal gøre som det mindste. That was it. Jeg håber virkelig, at du fik noget af det. Vi nåede det faktisk også næsten på en halv time. Så jeg tænker lidt, at det var dagens live-udsendelse. Og så vil jeg ønske dig en helt fantastisk weekend. Inden du lige smutter, så bliver du super glad. Hvis du lige stikker videoen her et like, trykker på abonnere og rammer klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Tilbage er der bare at sige, have en fantastisk dag. Glæder mig til, at vi ses en god anden gang. Ha' det godt så længe, og god weekend. Hej.